Jeg har igen, der er nu gået sådan godt 6 måneder, og jeg har været på min anden HCG-kur nu, og har afsluttet stabiliseringsperioden lige her før jul. Og ligesom i påsken, som jeg har glemt at fortælle om, der gik det jo rigtig godt. Jeg var til påskefrokost og spiste og drak og alt muligt. Og da jeg så påsken var overstået, så havde jeg taget 2 kilo på, men så begyndte jeg at leve normalt igen, sådan som jeg efterhånden har fået lyst til, fordi min krop sådan har vendt sig til de der gode vitaminer, eller ja, mineraler, og også den dejlige kost. Altså jeg elsker den kost efterhånden. Jeg kan mærke, at jeg har det så godt af det, så jeg får sådan automatisk lyst. Det er der sker, når jeg får automatisk lyst til at spise det sunde der. Og i den her påskeferie, der var gået, så bagefter, så tabte jeg mig 2 kilo igen med det samme. Altså, det er helt utroligt, altså, at det kunne lade sig gøre. Og jeg har faktisk holdt den vægt, det var nemlig 11 kilo, jeg tabte dengang, indtil jeg skulle til på min anden kur, som jeg startede i november, sådan at jeg kunne nå at afslutte med stabiliseringsperiode og sådan noget lige før jul. Og der tabte jeg så 6 kilo mere. Og efter jul med al julemaden, og jeg ved ikke hvad, vi har jo et og spist og drukket og alt muligt, der tog jeg så kun 2 kilo på, men dem har jeg tabt igen. Men det vil så sige, at nu er jeg begyndt at lave noget mere motion, altså jeg går længere end jeg plejer, og jeg hopper lidt rundt og sådan noget, ikke også? Så jeg har også fået lidt mere muskelmasse, så jeg har taget 1 kilo på igen. Men det kan ikke ses på min krop, og det er jeg sikker på, at det er muskelmasse, men nu skal jeg jo have lavet en bodyscanning på et tidspunkt, så skal vi jo se, om det er muskelmasse. For selvfølgelig, når man begynder at bevæge sig noget mere og sådan noget, så får man også noget større muskelmasse, ikke også? Og ærligt talt var jeg ikke ret flittig før jul med den slags ting der, og under kuren og sådan noget. Så jeg vil næsten tro, at det, eller jeg ved, det er muskelmasse, for jeg ser nok lige så pæn og slank ud på kroppen, som jeg gjorde, da jeg var færdig. Men alt i alt, så er det jo så 17 kilo, jeg har tabt, og så plus 1 kilo muskelmasse, som jeg har taget på. Så det vil så sige, så var jeg 16 kilo mindre nu, end jeg gjorde før de 2 HCG-kurer, men det er jeg også frygtelig tilfreds med, fordi jeg kan mærke, at jeg har det meget bedre. Jeg går som en let fjer hen over jorden, ikke? Også sådan, jeg skal ikke slæbe mig selv afsted, jeg har masser af energi, og er ikke så træt og sådan noget mere. Før havde jeg jo også fået konstateret, før jeg startede på kuren, havde jeg også fået konstateret slidgigt i mit højre knæ, og det mærker jeg slet ikke noget til mere, fordi jeg er ikke tung mere, så jeg håber og regner med, at det kan hele op lige så stille nu, også hen ad vejen. For øvrigt så bliver jeg bliver jo ikke forpustet mere, når jeg går, som jeg gjorde før. Og så har jeg i mange år lidt af eksem, sådan en slags psoriasis-lignende eksem, jeg har i ørerne og ned på benet her. Og i ørerne er det næsten væk. Højre øre er helt frit for eksem. Venstre øre har en lille smule eksem tilbage. Men det er også i aftagende, og eksem på mit ben er i stærk bedring, det kan jeg se, så jeg er næsten sikker på, at det hvis jeg fortsætter med vitalstofferne og sådan noget, at så får jeg has på det også til sidst, og får en pæn hud på benene også. Jeg vil lige sige, at de sidste 4 uger her med den her kur, det gik altså langsommere at tabe sig, og det er nok noget, der sker, det har vi også konstateret med andre, der har været på kuren, at jo mindre man har at tabe af, jo langsommere går det, og det skal man ikke blive ked af. Man skal bare have tålmodighed og vente på, at kroppen indretter sig efter det. Så alt i alt, ja, så alt i alt, der kan man sige, at jeg synes, det har været den nemmeste slankekur overhovedet i mit liv, og så er det fantastisk, at jeg kan holde vægten bagefter. Og det er virkelig noget, jeg tror på, også sker her efter den anden kur. Det gik jo efter første kur, hvorfor skulle det så ikke gå efter anden kur? Men jeg kommer selvfølgelig tilbage og laver en video senere på et senere tidspunkt, hvor jeg fortæller, hvordan det er gået. Men min optimalvægt har jeg i hvert fald nået nu. Jeg skal ikke være slank, og jeg vil ikke være mager. Jeg synes, jeg er pænt slank. Jeg er gået 2 numre ned i bukser, og buksenummer, altså
Og det er jo dejligt, at man kan få noget tøj, der ser pænt ud og sådan noget. Tak for nu.